skal de vente og gå i stå. Ej, vi skal sætte ord på det, der er ved at ske. Close my eyes, and when I open them again, everything will make sense to me then. Everything will make sense to me then.
introducere det her fantastiske band. Jeg har også mig her på scenen. Kan I høre mig? Så tro mig, det er Paul Terkelsen.